Ja, vi står ved Naturhuset Skovløk i dag. Sydbankfonden har valgt at donere penge til deres nye trolleborg, som skal erstatte den gamle naturlegeplads over. Så det er vi rigtig stolte af, at I kan være med til at støtte endnu et lille projekt her i vores gode by. Så det er derfor, vi er her i dag. Tusind tak for det, og vi er rigtig, rigtig glade for, at Sydbank endnu en gang støtter nogle af de ting, vi sætter i gang herude. Det er vores støtteforening, der har søgt ved fonden, og de har fået bevilget nogle penge, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Ja, de der projekter, vi har i gang herude, det er noget, der tager lidt tid. Vi regner med, at vi i løbet af i år og til næste år, foråret næste år, kan have de der 300.000, det koster at få en ny lejeborg. Og vi søger på flere forskellige fonder. Vores bestyrelse er også i gang, og vi har solgt noget sponsorreklame, som kommer op på et skilt ude ved vejen. Så vi er rigtig, rigtig godt på vej, men der er stadigvæk et stykke vej, inden vi er helt i mål.